Igen her har vi en gris fra klimastallen, som er blevet aflivet. Det er en gris, som har været syg et stykke tid, og man kigger på grisen, så får man straks et indtryk for, grisen er vommet. Det er en såkaldt ballongris. Og årsagen til, at det er en ballongris, det er simpelthen, at grisen ikke har kunnet komme af med sin afføring. Og hvis I lige kigger, så kan jeg lige prøve at føre en finger ind i endetarmen på grisen, og man kan faktisk kun få den cirka 3 cm, så er der lukket. Det vil sige, at der er en forhindring her, og meget tyder på, at den her gris har haft en endetarmsprolaps, som enten er blevet bidt af, eller er faldet af sig selv. Resultatet efterfølgende er så, at grisen ikke kan komme af med afføringen i den så hurtigt som den gerne, og så nemt som den gerne vil. Og så ophobes det her. Vi kan lige prøve at lave et hurtigt snit ind til maven af den her gris. Ja, okay. Og det vi så forventer at komme ind og se her, det er nogle udspilede tyktarmslynger, fyldt med gammel gødning. Og det ser vi her. Der kommer det, og ligefrem, man kan ligefrem næsten fornemme, hvor meget gammel gødning der ligger i den her kæmpe store tyktarm, som jo er alt for stor til en gris i den her størrelse. Og her kan man se rektum, altså den sidste del af tyktarmen, hvor udspillet den også er. Normalt er den ikke tykkere end den her slynge her. Og man kan også mærke, at der er gammel betændelse. Der er en gammel bughindebetændelse, som også svarer til, at grisen har haft en endetarmsprolaps, som det hedder. Den her gris er nok blevet aflivet lige lovligt sent i forløbet. Det burde man have gjort noget tidligere. Hvis vi lige skal hurtigt op her, så kan man se, at tyndtarmen her igen, den er fuldstændig normal. Grisen har et noget foder, men ikke ret meget. Milten og leveren, som ligger heroppe, er helt normal. Det er udelukkende tyktarmen her, som er årsag til grisens sygdom.